Hvis der kommer en Fortnite-video ud den her uge, dreng, så ved jeg, at jeg... Så har du ramt bunden. Så har jeg ramt bunden, ja. Virkelig. Og for, skal du se noget nice? Og se her. Har du købt den, eller er den i ballpasset? Nej, jeg har brugt rigtig penge på det. Du lyder sådan helt stolt. Nu er man kommet tilbage sådan til primal, så der er sådan dyr rundt omkring, der sådan prøver at dræbe en. Og hvis du dræber dem, så kan du tage deres ryggrad, og så kan du proppe det på dit våben, så det bliver stærkere. Excuse me? Me and the boys doing Fortnite. Vi spiller Fortnite. Nej. Det her det er ikke ligesom alle de andre Battle Royale-spil, du har spillet. Så her der skal du sådan glide ind fra siden af, og ikke bare lande op på toppen. I'm not like all the other, other girls. Ja. Yeah. Ah, fuck, er det jeg lige fandt? Jeg har fået en arrows her. Vil du have dem? Nej, jeg har lige smidt min bud. Nej, jeg vil prøve den at bruge rundt hen. Kommer I til at høre mig meget, sige meget. So bad. Hvorfor? Ja, fordi at det var der en, der sagde til mig og Niklas, at vi sad og spillede klokken 4 i nat. Og så lige sådan har jeg sagt det. Nej, du har bare hørt for meget Michael Jackson. So bad. So bad. Det er ikke sådan, det går. Jeg er ikke sikker på, at det sådan foregår, Michael. Det er jeg heller ikke. Nice. Skal vi get a move on, som man siger? Ja, zonen er lige her. Hvad mener du? Ja, ja, men vi har kun et minut til at nå derind. Jeg er inde nu, Michael. Nice. Har du set, de har tilføjet fiskestinger? Ja, det har jeg haft hele tiden, Michael. Hæ? Det har de også haft, den uge, du har spillet. Jeg ved det godt. Okay, fuck, jeg skulle bare ikke det. Har du hørt, at de har nerfet Eskin? Nej. Hallo, hallo, prøv lige kom her, prøv lige kom her. Jeg ved bare, hvad det er. Ej, der er den normale. Der er den normale ære. Hallo. Her, jeg skal have min ære. Jeg tager den nu, tak, Kiri. Michael, jeg fucking spørger dig. Ej. Oh, det er svært. Fik en chok. Nå, du var en af de der buer der. Åh, oh, der er loot herovre. Prøv at se, der er en crate. Der er et loadout drop herovre. Og en loot crate? Ja, der er en loot crate. Sådan en har jeg ikke set i sådan 5 år. Jeg må være helt ærlig sige, at jeg kan rigtig godt lide, hvordan man svømmer. Ja, det er ligesom i virkeligheden. Ja, som jeg i virkeligheden. Det finder jeg bare ikke. Okay. Det er forbi her. Har det crack, har det crack. Nice. Han fløj på mig. Jeg ved ikke, hvad fuck det foregik. Der er nogen, der har sådan en robotben. Nej. Hva? Der er nogen, der har sådan en robotben, har jeg hørt. Robotben? Ingen af, hvad der foregår i den samme. Det er sådan en ben, ikke? Men det er sådan en robot. Åh, jeg skal lige ind. I skal skynde jer. Hurry the fuck up, bros. Giv du bygget tag på mig, Michael? Tak. This is fine. Åh, oh, yeah. Det er et godt våben, det der hænge. Er det shotgun? Jeg ved det ikke. Det så bare godt ud. Åh, oh, han hopper rundt. Han hopper derop. Nice, nej, du fik ham. Fuck, jeg laserede ham. I see. Nu viser jeg lige min trappeskilt. Let's go. Erik, hvad laver du? Hvorfor tager du ikke bare min op? Erik, vi kan bare stå hernede inde i zonen. Er I inde i zonen? Bare stå med pengen fremme. Pengen fremme? Okay. Ja, det hedder honey, det hedder honeycomb. Det har jeg også fået. Oh god, her! Ja. Push us, Siri! Jeg har fejlet banken, gutter. Jeg er død. Der er en tilbage. Nej! Åh, jeg ved ikke, om I så det skud, jeg fik på til sidst, men jeg havde 4 liv, der sidder. Var han den eneste tilbage? Ja. Hey, han er den. Åh, vi gjorde det ondt. You can take me to Musty Meyer, but not Loot Lake! Ah, fuck, hey. Det sviger i min hånd. Hey, Hedrik, jeg har lige fået en ny dab emote, vil du se? Ja. Yeah. Fuck. Du er lige blevet rig-rollet. Ja. Okay, Fabi, hvor er du henne? Prøv lige se her, Jeg har lige fået en ny dab emote. Er du klar? Skal jeg rent faktisk dab på dig? Er du klar? Men jeg skal lige finde mit dab, vent lige et øjeblik. Skal vi lige have noget lesbisk sex? Ja, der er mig. Ja, 100.
Gorm, du må ikke være med. Nej, jeg tror ikke, jeg har den stillet over. Det er okay. Og hvad så? Behøver man at have den stillet for at spille det? Godt spørgsmål, Linde. Det er livets store spørgsmål. Det er det faktisk. Prøv at tænke på det. Du kan spille det i virkeligheden. Så behøver du ikke, at de har våben. Der er kraftedeme på mig! Hvad laver ham der, psykopaten? Jeg kommer. Hvad laver ham der, psykopaten? Hvad laver han? Han hoppede bare ned i hovedet af mig, mens jeg havde våben, altså den fede idiot. Nu er han fandme død. Ses til Hov. Jeg skal også ind over ved jakkutterne. Hvem? Bare rolig, jeg prøvede at hjælpe dem, men jeg ramte ikke noget. Men det er tanken, jeg kælder mig igen. Hvad til venner? Nå, det er rigtig tvivl. Der er lige her, der er lige her. Han er faktisk lige der. Nej, så fik vi alle sammen kill. Teammates! Akad. Ja. Okay. Ja. Gud, vi skal langt, som i meget langt. Ej, det er okay. Så kan vi godt lige feste lidt på turen. Så kan vi godt lige feste lidt. Ja, vi fester, Gorm. Åh ja, det var ikke det, jeg sagde. What the fuck? Jeg har fundet ham, gutte, han er lige her. Kom. Jeg dræbte ham med min bil. Dang. Gutte, jeg kørte lige ind over med min bil. Han er død. Hvis jeg ikke vidste, skulle vi få et nej dømmer. Vi skal lade GTA. Er det mærkeligt? Kørte lige ind over med min bil, og han døde. Op på den der. Jeg skal lige heal. Han er herovre. Der er også han den her. Han kommer mod dig, Henning. Ja, det er ham. De er begge tøjet. Fuck, de bygger også noget. Hvad fanden er det for noget? Nej, de er begge to. En af dem er lave. En af dem. Jeg har lige ramt 93. De er her til alle tre. Okay, vi er døde. Vi er døde. Det er slut. Var du overrasket over, at de byggede her, ikke? Ja. Det er jo snyd, hvis de bygger. Det er det. De respekterer ikke reglerne. Michael, det her det er mig, når jeg ser dig selv. Stop. Excuse me. Var det kjort? Choo-choo, motherfucker. Bussen kører! Bussen flyver her. Kom ind i kamp. Flyver faktisk. Ja, her. Oh my god. Hvor skal vi hen, du? Ej, det var klamt, du. Hvor skal vi have det? Jeg er sgu da bare Hugo. Det er Hugo, ja. Det er mit folks nationaldag i dag. Hvad er dit folk? Det er St. Patrick's dag. Nå. No. Er du fri i land? Nej. No. Jeg er bare en drukkenbold. Det tænker jeg nok. Se mig, gutterne. Jeg ikke siger dig. Fobbe, du våger. Fobbe. Nej. Åh.